Ja, vi har faktisk faktisk lige, når vi har de 2 minutter tilbage. Jeg har 6 minutter, 6,5 minutter tilbage. Okay. Jeg kan faktisk lave en Der lille er 2 minutter inden, der sker noget. Jeg kan faktisk lave en lille porn. Må også være i det. Ej, det kunne være fedt, hvis man lige havde det lidt tættere på. Sådan, så kan vi flamme. Det er ude på slukkersbrug, eller hvad? Det kan være mærkeligt, men ikke dengang var det ikke noget, der gik ikke til. Wow. Allah. Der var 2 gamle mænd og griner det. Hey! Jeg burde filme den. Den var god, den der. Ja, det var den faktisk. Wow. Jeg var tæt over den der. Står der skærne? Ja, okay.